Jeg har kæmpe stor respekt for mine politiske kolleger, også for andre partier. Vi vil alle sammen gerne det bedste. Og det tror jeg bare er vigtigt at huske på, når vi har de der skænderier, at det er jo ikke fordi, at den anden er et dårligt menneske. Vi er bare uenige om, hvad der er den rigtige vej frem til det der gode samfund, hvor vi alle sammen får mulighed for at udleve vores drømme. Og det tror jeg er vigtigt at huske på.